Det her er en gammel HF-eksamensopgave. Ved fodring af hunde med et bestemt foder er sammenhængen mellem hundens vægt X, målt i kilo, og den anbefalede daglige fodermængde Y, målt i gram, bestemt ved denne funktion. Og vi kan se, det er regneforskriften for en potensfunktion. Vi skal starte med at besvare spørgsmålet om, hvor meget foder anbefales der til en hund på 40 kilo. Allerførst, så lad os lige overveje, hvad kan man skrive i en besvarelse her. Hvis ikke man har lyst at skrive hele opgaveteksten af, så skal man nøjes med at skrive de centrale oplysninger. Og i den her opgave, der er det, hvad X og hvad Y betyder, og det står faktisk i opgaven. Fordi X, det er hundens vægt målt i kilo, og Y, det er den der anbefalede daglige fodermængde målt i gram. Så det skal vi have med. Vi skal selvfølgelig også have regneforskriften med, og det er nok en god idé lige at skrive spørgsmålet af også. Det næste spørgsmål, det handler om at sammenligne to hunde. Den ene vejer 30% mere end den anden, og spørgsmålet er så, hvor mange procent mere foder skal den have? Og til sidst har jeg sat en ekstra opgave ind, som ikke er med i den oprindelige eksamensopgave, men den type spørgsmål kunne sagtens være en del af en eksamensopgave. Nemlig, hvis vi får at vide, at en hund skal have en fodermængde på 450 gram om dagen, hvor meget vejer den hund så? Jeg har skrevet, hvad X betyder, og hvad Y betyder, og regneforskriften, det var de oplysninger, som vi fik i opgaven, og jeg har skrevet det første spørgsmål her. Hvor meget foder anbefales der til en hund på 40 kilo? Så vi får altså at vide, at en hund vejer 40 kilo. Så det er altså hundens vægt, vi får oplyst. Det er jo en x-værdi. Så vi får at vide, at x er lige med 40. Det skriver jeg lige. Og så skal vi finde ud af, hvor meget foder, der anbefales til den hund. Og fodermængden, det er jo en y-værdi. Så det er den tilhørende y-værdi, vi skal beregne. Så jeg sætter bare x lige med 40 ind i regneforskriften. Så y er lige med 25. Gange med 40, opløftet i potensen 0,75. Og det giver 397,6. Og det kan vi godt lige regne op til hele tal, hele gram. Så det er 398. Så nu ved vi altså, at når x-værdien er 40, så er y-værdien 398. Og i den her opgave, der betyder det, at til en hund på 40 kilo, anbefales der 398 gram foder per dag. Og husk at formulere konklusionen som en hel sætning. Det er vigtigt, når det handler om en tekstopgave, altså når opgaven handler om noget andet end matematik. Næste opgave, der får vi at vide, at en hund vejer 30% mere end en anden hund. Og hvor mange procent mere foder skal den hund så have? Den her opgave handler om vækstegenskaber for potensfunktioner. Vi ved nemlig, at der er en procentsammenhæng imellem de to variable x og y, når det er en potensfunktion, vi snakker om. Og sammenhængen er sådan her, at fremskrivningsfaktoren på y-værdien kan beregnes som fremskrivningsfaktoren på x-værdien opløftet i potensen a, hvor a er konstanten i potensfunktionen her, i vores tilfælde 0,75. Ja, så lad os prøve at se på det. Vi får at vide, at en hund vejer 30% mere end en anden hund. Og vægten, det er jo x-værdien. Så det er altså x-værdien, som er 30% større. Og derfor er det fremskrivningsfaktoren for x-værdien, vi får oplyst. Den er nemlig så 1 plus 30%, og det er det samme som 1,3. Så det er den oplysning, vi får her. Vi skal så finde ud af, hvor mange procent mere foder, der skal, den skal have. Og fodermængden er jo en y-værdi, så det er faktisk fremskrivningsfaktoren på y-værdierne, vi er på jagt efter i første række. Så fremskrivningsfaktoren på y-værdien, der bruger jeg formlen her. Den er lige med fremskrivningsfaktoren på x,
som jo lige har regnet ud til 1,3, opløftet til potensen A, men A, det var jo 0,75 i vores opgave her. 0,75. 1,3 opløftet i potensen 0,75, det giver 1,217. Så nu har vi altså, at fremskrivningsfaktoren svarende til y-værdien er 1,217. Lad os prøve at regne vækstraten ud så på y-værdien. Vækstraten er jo fremskrivningsfaktoren minus 1, så det er altså 1,217 minus 1, 0,217. Og som et procenttal, og vi runder lidt af, så er det altså 22%. Så hvis x-værdien vokser med 30%, så vokser y-værdien med 22%. Og det kan vi så konkludere i den her sætning, at en hund, der er 30% tungere, skal altså have 22% mere foder. I det sidste spørgsmål i opgaven, der skal vi finde ud af, hvis fodermængden er 450 gram, hvor meget vejer hunden så? Og det handler jo stadigvæk om den samme potensfunktion som før. Og lad os prøve at se på det. Vi får altså at vide, at fodermængden er 450 gram, men fodermængden, det var jo y-værdien. Så vi kan altså skrive, at y er 450 gram. Og vi skal finde ud af, hvor meget hunden vejer. Og hundens vægt, det var jo en x-værdi. Så det er altså x, vi skal finde ud af. Så vi indsætter y lige med 450 i regneforskriften. Så står der, at 450 er lige med 25. gange x opløftet i 0,75. Så altså bare her i regneforskriften har jeg indsat den y-værdi, som vi får oplyst, 450. Og så har jeg en ligning med en ubekendt, og det er x, så den skal vi bare løse. Vi kan starte med at dividere igennem med 25, så får vi 450 divideret med 25 er lige med x opløftet i 0,75. Så for at isolere x, så skal vi gøre det modsatte af at opløfte i potensen 0,75, og det er at uddrage den 0,75 rod på begge sider. Så det gør jeg lige. 0,75 rod. Ja, det lyder som en lidt mærkelig rod, men lomregneren kan sagtens regne ud. Og det skal være af brøken 450 divideret med 25. Og når jeg uddrager den 0,75 rod på højre side, ja, så går det ud imod hinanden. Ej, jeg kan lige skrive det. 0,75 rod af x opløftet i 0,75. Sådan. Og så er det, at hvis vi først opløfter i potensen 0,75, og bagefter uddrager den 0,75 rod, ja, så ophæver de to hinanden, og der kommer bare til at stå x på højre siden. Og på venstre siden, der kan man lige regne ud, hvad det giver. Og det giver 47,17. Så når y er lige med 450, det var den her, så svarer det altså til, at x er lige med 47,17. Men vi skal lige huske at besvare spørgsmålet, der stod i opgaven. Hvor meget vejer Fido? Og konklusionen må være, at Fido vejer 47 kilo. Jeg tillader mig at runde af til hele kilo.